Kom nu og læg din varme krop ind til min, og lad mig viske jeg din lidt endnu. Og læg din varme krop ind til min. Jeg kan se, at du har gang i nogle forberedelser her. I ved at være klar her til Blomsterfestivalen. Det håber vi bliver. Der er jo et par timer endnu. Temaet det er jo, lad sanserne blomstre. Og opgaven det var simpelthen at forvandle Flakhaven til en stor sansehave, som stimulerer alle sanserne. Så det du ser nu, altså en have, det er et indhegnet sted fra gammel tid. Og derfor har jeg lavet en form, som gør, at du har en have med vægge hele vejen rundt om. Grønne vægge, blomstrende vægge og små nicher, man kan gå ind i. Der er en lille musikhave herover, der er en sandhave herover bag ved mig, og der er en eventyrhave, hvor der bliver læst eventyr i morgen kl. 12. Og så er der herover, det er faktisk den største del af haven, den kalder vi for vandhaven, fordi der er kar med vand i og små fontæner, så vi har noget vandlyd. Vand er en meget vigtig ting i en have. Også netop sansemæssigt, at det giver den her gode lyd. Det virker beroligende vand. H.C. Andersen, han har jo sagt, grønt er godt for øjnene. Det er et citat fra Den Grimme Ælling. Og det står der også uden på haven her. Der har vi sat nogle banner op med det citat. Fordi det er meget, det er sådan meget, hvad skal man sige, grundlæggende i den her sansehave, at vi mennesker, vi har brug for at komme ind og rekreere os. Altså slappe af i grønne omgivelser. Det påvirker os godt mentalt, så vi slapper af. Det er kød, eller? Men vi har fået mad i dag, så det er det.